velkommen til dag 3 i LA. Lige nu så sidder vi nede udenfor ved hotellets sådan restaurantområde og har skide hyggeligt. Vi skal til at have noget morgenmad. Jeg har bestilt Great Mate. Det er sådan noget, alle gør mod mig her. Hvad sker der? Jeg har bestilt pandekager, juice, cappuccino og græsk yoghurt. Jeg håber, I kan se, men her er der græsk yoghurt og granola. Så er der buttermilk pancakes med frugt, en appelsinjuice og min kaffe. Hej guys, jeg håber ikke, at musikken er alt for høj, men lige nu så sidder vi i en bil ud til Culver City, hvor... Is it Culver City? Mhm. Okay, good. Hvor vi skal i Smashbox Studios og har taget nogle billeder. Det er Davis Factor, der skal tage dem, og det er skidespændende, fordi han skulle være rimelig sindssygt dygtig. Så det glæder jeg mig rigtig meget til, men først skal jeg lige en tur i Target efter noget billig makeup, jeg har udset mig, så det glæder jeg mig også lidt til lige at få shoppet inden. Vi tog en tur ud og shoppe tidligere også, hvor jeg købte noget tøj og så videre. Jeg skal nok vise jer det hele i et haul, men vi ses, når vi er fremme hos Smashbox. Oh, nice! Let's go inside! Smashbox Studios, og jeg vil lige vise jer rundt en gang. Which look are you going for? Hvad? Which look are you going for? Hvilken makeup skal du have? Well, I thought it was like more natural, but maybe we need something more about my eyes. Okay, cool. More brownish, smoky something. Okay. Like lips. Husk at tjekke hans kanal uden af, hvis du vil spørge. Mikke bra! Hej guys, så er vi lige blevet færdige med at skyde. Jeg synes, det gik rigtig fint. Lige nu så sidder jeg og skal til at blande min egen lipgloss, hvilket er rimelig nice. I kender mig, jeg elsker at mixe. Mit hår ser så stort og fint ud. Men ja, det er what's going on right now. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer billederne. Hej guys, så er jeg tilbage på hotellet, og der er cirka 50 minutter til, vi skal have middag. Så jeg tænkte lige, at jeg kunne ligge mig ned og slappe en lille smule af. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig træt, så jeg tror, at jeg tager mig en lur på en halv times tid. Og så skal jeg bare lige skifte kjoler, så jeg er klar til middag, men power nap it is. Vi er på
restauranten, som er sindssygt hyggelig. Den har den flotteste tagterrasse, og alle er sådan... Okay. Sorry. Alle er sådan dressed up, og det er hyggeligt, og vi sidder lige og får en lille appetizer. Og snart skal vi ind og have en god middag indenfor. Jeg filmer lige rundt før. Sindssygt flot. Sådan, det ligger nede i Venice. Nede på noget, der hedder Abbot Kinney, hvor der bare er palmetræer hele vejen så langt øjet rækker. Det er simpelthen så fint her, og jeg glæder mig meget til det ned. Guys, så er det sidste morgen her i LA, og jeg har lige været nede og spise morgenmad sammen med de andre piger. Og vi skal sige farvel her om en time eller to, hvor checkout er. Vi bliver hentet klokken 2 af vores bil og kørt til lufthavnen, og så står den ellers på en lang hjemtur. Jeg har heldigvis masser af videomateriale, jeg kan redigere på vej hjem, blandt andet den her vlog. Så jeg håber på, at tiden nok skal gå sådan rimelig hurtigt, men jeg synes altså 11 timer et fly er lang tid. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med i de her vlogs. Jeg håber, I har kunne lide dem. Jeg har i hvert fald haft en fantastisk tur, og jeg har været sindssygt glad og meget beæret over at være blevet inviteret afsted. Og jeg glæder mig til at komme hjem og filme nogle hauls til jer. Tusind tak, fordi I har set med, og vi ses i min næste video. Hej!